Afslør. Har vi ikke noget gammelt år, vi kan bruge til at stille det her på? Eller faktisk, det er valgt ud til noget gammelt år, vi har lige kan bruge det. Der er mange nok lige for skure til en. Jeg har sgu lidt problem med det ene bil i hvert fald, så. Hvis jeg lige kunne dig til det, hold da op. Så har jeg et seriøst problem. Hvad skal jeg gøre? Ej, nu ved jeg, for jeg ved faktisk, hvad jeg skal gøre, fordi det du lærer mig helt, for det er jo helt lille. Selv hvad en meget kigge efter den oppe, og ud med lastbil. Er du ikke de der store patter, som du prøver at lave? Det er i hvert fald ikke der, hvor sige til mor, når du kommer hjem. Så, men nu skal jeg lige... Jeg greb det med min damebil. Men nu skal jeg bare lige sige en gang. Der er lige så ret på at rejse dig om en gang. Hvis du kan. Så skal vi prøve at gå på her om en gang. Jeg har taget sådan lidt forskelligt her med, altså nogle af så, men det er jo seriøst lige at prøve på, at man kan blive sådan fuldgående. Jeg ved ikke, hvad de sidder og tænker, at kæmper løgn. Men det er faktisk rigtigt. Jeg ved godt, at der er mange, der sådan sidder og siger, og jeg kan slet på en åndssag. Men jeg kan godt forstå det, og faktisk endnu mere åndssag bliver det faktisk, når der er sådan en dagepunkt for ham. Ja, jeg ved godt, det er også, det gør det. Men der er mange måder, man sådan kan blive, man kan blive tryllekunstner på. Og en af de ting, du ser, jeg glemte noget dernede. Det er første gang, jeg på det. Men der er en ting, der sådan er endnu mere om det er sådan, når man står med sådan en lille dagepunkt her. Og en ting, når man så er tryllekunstner, hvor så man siger, jamen, jeg har garanteret tørklæde nede. Så sidder jeg garanteret og tænker på, at han tæt på det femste. Endnu mere femste bare bliver det faktisk, når man kigger ned i punktet, og man så har en bestemt farve ude i punktet. Jeg tror, du har ned det der på det. Rødbeskriver er utroligt. Det må jeg jo nok sige. Men det er bare, hvis du lige tager punktet, så endnu mere femste. Kan du lige tjekke det? Om der er skjult rum eller sådan noget andet. Det er der ikke. Men lige så skulle jeg også finde en punkt, vil jeg sige. Men endnu mere femte far, og der bliver godt, når man så sådan tryllekunst og siger, endnu mere femte, så bliver når man siger, at man kan få sådan en her, til at forsvinde lige for øjne af dig. Jeg ved godt, når man så hopper ned i hånden, og så man siger sådan, man så trækker hånden op, og så siger, at man kan få tiden til at stå stille, og så langt den helt væk. Men vi går, og du må se, hvor der ikke var noget nede i. Der var ikke noget i inden og femte, det er når man stikker hånden ned i punkten, og så langt den er der igen. Jeg ved det. Det er der bare. Man kan godt sige, at du har lært mange ting gennem livet. Og det er det der med sådan, bare lytte til mig.
Og så er det godt, at det skifter ved at men i den forbindelse, så vil jeg bare godt vise, at jeg har taget det lære af. Men så er det til det gode eller det dårlige, det ved jeg ikke. Men jeg har faktisk tænkt mig, at jeg vil læse mine tanker. Ikke dem der. Man kan ikke lide det stol. Det har en gammel mand, der hører om. Så kan jeg ikke sige, at jeg skulle lige stille her på stolen. Det er fordi, far, jeg har lavet sådan en forudsyns. Jeg har sådan en kuvert her. Og den her kuvert, jeg sætter den her. Hvis du så lige sætter dig på den, så kommer det i hvert fald ikke nogen regne. Så det vil sige, at jeg kan sætte et stykke kort med. Og det er ikke et helt almindeligt stykke kort. Det er fordi, på bagsiden af kortet, der har jeg skrevet et navn. Et fornavn. Og så skal jeg lige se, om der er nogen herinde, der er kvittet. Jo, hvis jeg må jeg overstået. Nej, du kan godt se, jeg har skrevet fornavn, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at få jer til at sige efternavnet. Jeg går ud fra, at jeg er en lille smule, eller sådan royal, og så jeg kender nogle kendte personer, både fra USA og Danmark og så videre. Hvis jeg nu for eksempel siger Oprah, og der er nogen, der har hørt det herude. Det næste, jeg for eksempel har, det er Tiger. Good. Så er der Paris. Og der var nogle drenge derovre. Okay, så har vi Elton. Så har vi Lady. Sådan. Så er der Peter. Sådan. Så er der Amin. Sådan. Så er der Dirk. Så er der Madonna. Hæftige ord, mand. Så er der Stein. Bakker. Der er Jotle. Det var den masse forskellige master. Altså, der er en masse forskellige herfra. Og du, hvis du får kortet her, hele bunken, så lige om lidt, så beder jeg dig om at sådan dele dem i 2 lige store bunker. Sådan cirka. 2. Så det der. Okay. Så hvad for en vejer mest? Det var det samme. Okay. Jamen så den kunne du lyst til for mig, men den kunne jeg godt tænke mig, at du kan have til mig. Så har jeg sat 3. Du er ikke ret meget efter, hva'? Det er måske for at tage her på det, vi lige gået efter, så det ikke har du selv sådan noget ud. Jamen så kunne jeg godt tænke mig, at du gør det en gang mere. Deler kortet i cirka 2 lige store, det er helt op til dig. Sådan. Og hvad mener du så helst der med? Den der. Helt sikker. Den der du er med. Okay. Du skal lige her en gang. Så har du et kort tilbage. Hvis du lige giver mig dem. Vi har det. Hvad har vi? Så er 6 kort her. Vi vender en af forskellige navne, der er på. Og du ved jeg rigtig godt. Så nu peger på en. Ikke den der. Den der. Det er den du tager. Det er ikke for at påvirke på nogen. Du må godt komme til mig. Den der nu. Nej, det var bare sådan, jeg skulle gå over dengang, jeg gerne købte knaller, før jeg blev 16. Og nej, du går lige noget en, du gør. Den her ude, og det er en endelig valg. Det er foran her øverst. Det er jo fint, jo. Nå, og så tager du lige det kort, du har peget på. Og vi er enige om her, nu skal vi se, du kunne have valgt Nasser Carter, Anders Sand, Birte Kjær, Bilegård, Joachim og Tom Hanks. Men hvad for en har du valgt fra? Det går ikke godt til mig. Du kunne have valgt andre, men prøv at se, hvad du har valgt. Jamen det er noget, jeg kunne ikke kort tilbage, så. Hvad har du valgt? Det bliver en lang aften, det her. Julia Roberts. Nå, så du tænker op på damer, hva'? Hold da op.
Jamen far, det er bare fordi den forudsigelse, jeg lige har lavet, som du sidder på, som jeg ikke på nogen måde har kunnet komme i nærheden af, ret meget i hvert fald, som du sidder ret så tungt på, den kan du ikke få at række dig igen. Og så hvis du lige giver mig den der, så skal jeg bare se her, fordi den forudsigelse, jeg har lavet, det er faktisk Julia Roberts. Nu skal jeg bare se her en gang. Sådan. Ja, hun var 6 måneder gammel. Og jeg ved godt, det måske, jeg håber ikke, der er nogen, der bliver sure på mig, eller den her sådan bagefter. Men der kunne man faktisk nøje. Men jeg synes, det er sådan en som Julia Roberts, hun er lidt sød som baby, er det ikke rigtigt? Men ved jeg bare, jeg synes faktisk, hun er sød som voksen. Jeg kunne godt tænke mig, nu har det er faktisk også lidt fra mor. Fordi hun er jo tænkt på, hvad det ene giver en mand, der har et. Så lå det du nok af. Så vi er faktisk tænkt på, at du selv har lov til at vælge. Og det har vi faktisk kun sådan en lille metode på her. Nej, jeg skal lige høre, har du ikke en 100 til at klunge? På 200 så er det bedre. 500 det er så der er jo rundt til. Hvor har du 100? Ja, jeg er sikker på at få det. Når du er sikker på det? Ja, det er mindre der om det. Når du kender mig, eller hvad? Jamen, har du noget at skrive, altså? Er der nogen, der har en kuglepen? Er der ikke nogen, der har en kuglepen? Ja. Ja, sådan. Jeg skal lige høre, at nogen, der har 100% af klogen. Bare nu skal du se en gang sådan, for at jeg ikke tager det rundt igen, så det vil sige, at skrive dit navn, eller sætte et kryds, eller lave et eller andet, så du kan kende. Jeg kan ikke skrive. Prøv at kryds det på det. Sådan. Du lavede kruseduller. Er der nogen, der kan se det? Nej. Prøv lige der, jeg lidt op. Og lige det her øjeblik, der kan jeg faktisk selv, at du laver noget ulovligt. Nej, han har lavet et kryds af midt på, hvis I så nogen alle sammen kan se. Og ved jeg bare, nu skal du se en gang. Den her 100%, den tager jeg på, eller folder. Sådan. Og jeg folder, og hvis du kan rejse op igen. Det er ikke den. Så bliver det bare sidde. Så. Så nu skal vi se nu. Vi folder den sådan rigtig godt og grundigt her. Sådan. Sådan, nu står vi med bare 100%. Og nu skal vi bare se her faktisk. Så har jeg så et lille punkt her, jeg får ned i. Sådan, du lige holder den. Hold den højt op, så alle sammen kan se det. Hold godt fast i den. Gør på det. Fordi bare det vi egentlig har gjort nu, det er, at vi godt kunne tænke os, at du selv skulle få lov til at vælge din gave. Nu skal du bare se. I den forbindelse, så har vi taget en kort her. Og der er rigtig mange fine præmier. Og men allerførst så vil jeg lige høre en gang, så du får lov til at vælge. Hej på et kort. Den der. Og det er dit endelige svar, du vil ikke ombestemme med. Nej. Du tager den her. Den ligger lige her på bordet. Sådan. Og bare det du har sat der. Bare det du har valgt der, det er selvfølgelig det du har vundet. Så det jeg har her, far, det er det du ikke har vundet.
Så man kan ligesom sige, mor, hun har givet os dig, og nu gider du ikke hvad om at kunne vinde. Så det første, du ikke har vundet, det er en diamantring. Så jeg kan sige, det går du helst med alligevel. Selvom der godt kommer lidt mere bling bling over dig. Så er der en ny computer. Den vil også ellers godt kunne trænge til det igen. Igen. Men du har jo en, du er glad for. Så du er også heldig, du ikke trækker den her kort. Ja, $10.000. Men du har jo alt. Og hvis du får $10.000, så vil du bare købe endnu mere lort. Og hvor fanden skal stå henne? Det er lige før, jeg kommer til at gå ud over Jens i Sæsrum. Jamen, det næste, du ikke har vundet, det er en tur til Hawaii. Det er jo sådan, at jeg var heldig, min mor ikke lide at flyve. Det er ikke meget heldig indtil videre. Og det sidste, du ikke har vundet, bare det er en sportsvogn. Og det kan man fandme at sige, det er heldigt. Det var bare så mange af lige til at stå hjemme. Godt. Altså, bare nu, hvis så kommer der til går, vi skal se, hvad du har vundet. Det var så godt. Men bare før, altså nu er du sådan lidt af en gambler. Så før du får set, hvad du har vundet, så er jeg nok nødt til at spørge dig, om du vil gå efter præmien, eller du vil holde pengene. Du går efter præmien. Du vil bare se engang, at du har vundet en citron. Eller hvis der nu kommer nogen, der skal have rom og cola, så er det ikke sådan spis. Så der er faktisk mange ting. Men bare, jeg synes jo egentlig, du skal jo egentlig have valget. Og du skal også have din præmie. Så den forbindelse, så er det faktisk sådan en citron med. Og du ser her engang. Vi skulle lige stikke hånden. Skål lidt rundt her nede i kolen. Så tager en citron op. Hvad skal du have? Nu spørger jeg dig endnu en gang, vil du gå til pengene, eller vil du gå til citronen? Du vil gå til citronen, fordi nu skal du bare se her engang. Jeg kunne da egentlig godt tænke mig, kan du ikke lige prøve at pakke op til den rigtige? Det må jeg nok sige. Det er ikke så tørt, men okay. Sådan, det var den rigtige! Men så på... Jamen, selvfølgelig er det ikke. Jamen, far, jeg kan ikke lige få dig til at rejse om en gang. Nu er du simpelthen nødt, fordi jeg prøver at sige lidt. Du lige skal være sød og pakke den der ud, fordi jeg prøver jo selv en gang, og hvis der ikke er... Det er sgu da ikke muligt at komme sød. Jeg kan ikke lige pakke, jeg kan ikke få dig til at pakke den op, og så se, og lige læse på en gang, hvad det står.
Det er ikke fordi, den står. I den forbindelse så har jeg fundet et hud, så er det ganske god. Jeg købes for penge, og rigtige venner kan ej købes for guld. Så vidt ryggen er ej noget, man køber, hvor det er stilling status og rigdom i en rum. Ved du hvad? Det her man kalder rigtige venner. Så skal du nikke. Det er det, som stiller op, hvis alt går galt. De går ikke efter rigdom eller status, og de følger dig. Du kan ikke have det at høre. Overalt. Du har en god familie spil på, kan jeg høre. Rigtige venner, der har ikke noget meget køber. Vil man med? Rigtige venner, der har det må du fandme ikke lede, du har ikke nok på i Jylland. Rigtige venner, der har ikke noget meget køber. Hvor det er stilling status og rigdom i en rum. Og rigtige venner glæde for, hvor man har købt en brugt bil ude ved Pind. Og rigtige venner føler med dig, hvis du har plads. Det har du ikke. Men de dårlige med smerte ser din sejr. De håber på, at snart det sidste ord er sagt. Men igen på min skyld, rigtige venner. Det skal fine venner, der har med. Rigtige venner, så nu er mor. Og rigtige venner er ej noget med. Det er stilling status og rigdom lige nul. Rigtige venner glæde for, når du har medgang. De forsvinder ikke, hvis du har gjort en fejl. De går ikke rundt, men skadefryd og venter. Er det så, og modgang snart skal knække dig? Og rigtige venner kan ej købes for penge. Rigtige venner